Det er fint, jeg tror det er godt. Vi har optaget det her, og det bliver brugt til et eller andet, det er jeg sikker på. Skide op i der vej, er I klar til at fyre ned hele aften? Ja! Det er sindssygt også, for vi er allerede nede på omkring 6 minutter, så er vi på, mine damer og herrer. Lige om lidt, nu er vores to værter kommet ind her bag ved mig, mine damer og herrer. Og så må I godt give mig fornemmelse af, hvor meget kærlighed I har under selve showet. Husk det nu, I er på hele tiden. Så smil, se glad ud og slå dig. Det var perfekt, Tiger. Perfekt. Husk det nu, der er kamera på jer alle sammen, og det er over det hele. I kan se jer selv på skærmen allerede nu. I er på, mine damer og herrer, det er live lige nu. Så husk nu, I kommer til at se jer selv på skærmen, og der kommer også til at være lidt, der hedder en klappemaskine, der prøver at hjælpe overgangen. Når I hører en klappemaskine, så må I godt hjælpe os lidt, for det ser underligt ud. Man hører en kæmpe klapsalve, og man klipper til en mand med en kræde. Du har fyrt på bevindet. Så husk nu, smil, se glad ud, hjælp hinanden, og hjælp hinanden allerede nu, for lige om lidt, så er vi faktisk i gang. Så kig lige på jeres sidekammerat og se, om vi kan rette op på noget. Og det gælder specielt, hvis man kigger ud og hedder Jackie, så skal man gøre noget med den nu. Kig på at vedkomme ved siden af. Gør noget med det. Sandra kan også gøre hjælpe. Hjælp hende af den. Kom nu derude. Vi har brug for, at I skal komme ud. Kom igen. Nej, vi kan kigge på den anden. Gør noget. Det er fint nok. Så er det. Og lige om lidt, mine damer og herrer. Husk det nu. Giv dem op alt, hvad I kan. Vi vil gerne lige prøve en lille ting med jer. Hvis I nu er alle sammen søde lige til hænder op i øret, helt om hænderne sammen, så der, så gynder vi alle kanten. Så der, for det første kommer lidt om musik, og der skal vi sgu have til at danse. Er I frisk på at fyre med jer ud og gå? Så er vi klar, vi laver det bare fortsat, for her har vi de to spændende op. Giv det op for vores spænder! Så mange mennesker samlet. Hej, det er godt.